Jamen, den havde lavet blag. Ja, der er lavet blag. Ja, så der. Så se nu det er. Ja. Nu får du særligt til middag i dag. Det der var spillet. Nu er vi oppe på 16. Ja. Og bleg. Ja. Det var 8. Ja. Nu det er. Så er vi oppe på 12. 12, ja. 12. God. Og 2 i 0. Det er 8. Sådan. Tror ikke, jeg får i øvrigt det. Ja, du kan sikkert. Du kan det hele, Asger. Du har ingen hændninger. Du har ingen handicaps. Nej. Det blev til. Den er ikke så helt forkert. Så er der noget hullort. Jeps. Så fejrer den lige af bordet. Så har vi klart 6 stykker. Og så er en god en. Nå, ja. Kommer igen. Nej. Nej. Det var 2 Så kommer den helt ud. Ja, det var 8. Sådan. Den er ikke så ringe. Ja. Det var så det. Ja. Nu skal vi ikke lave noget for det her. For jeg havde jo lige spillet. Ja. Kan vi rundt? Ja, det kan jeg huske, ja. Ja, og så ligger den igen til kajrejsning. Vi var 6 her. Det er. Ja, så er det ikke værst. Den er ikke værst, den der. Det er rødt. Kraftigt, ja. 10. Kan man ikke det ene, så kan man det andet. Det er fantastisk, du kunne lige få rødt den vej. Ja. 10. Hvad sker der med den ud af det? Ja, men du kan da bare prøve, du får ikke lov at gøre det om. Nej. Nu se lige sådan, det skal gøres. Ja, så tilbage. Men det var 18. Nu går det galt. Det er godt, det snart er pause. Hvad så? Kun 5 minutter til ølpause. Ja. Den er god nok. Ja. 20 lige smidt herovre. Ja. 20. Ja. Og så ligger den direkte igen. Ja, det er god nok derovre. Nej. Nej. Det var lidt klap der. Ja. Så tager den sidste. Nej, det var. Var det 8 der? Ja, det var det vist. Ja. Venner. Og der var 10 til. Så tager vi lige den vind. Og det er rødt. Ja, det skal det sgu være.
Og det var 6 til 20. 26. Læg lige mærke til det, Erik. Ja. Der. Det var fordi helt for 30. Værsgo, Selvfølgelig, ja, fordi det er helt værsgo, at spise. Jeps. Den var hjemme. det er lidt over. Den anden, den ligger på så. Hvor det går. Ja. 4-6. Et andet minut til ølpause. Så sidste omgang inden øl. Ja. Så er vi oppe på 10, ikke? Jo. 6 og 4. Så er vi oppe på 12. Lidt videre. Ja, ja. Ja, så har jeg fundet den der. Den anden er sgu black. Ja. Åh, Så kom du lige på den 10. skulle være derovre.